Jamen, så vil jeg gerne byde velkommen til det, som faktisk er det 8. event i rækken i det her Data 4.0-netværk. Det bliver så endnu et online et af slagsen, men selvfølgelig næste gang, der vil vi helt sikkert forsøge at lave det næste event fysisk, eller muligvis et hybrid event. Data 4.0-netværket det opstod i Neurospace på baggrund af et ønske om at skabe en platform, hvor industri og studerende de kan møde hinanden, få hinandens perspektiver og så forhåbentlig få øjnene op for de muligheder, der ligger i at arbejde med data. Og Neurospace de involverede sig også i Orbit Lab og præsenterede os for ideen, og siden så har vi drevet det her netværk sammen. Og til de af jer, der eventuelt ikke kender Orbit Lab, så er vi en tech- og innovationshub, som er en del af det nye Institut for Elektro- og Computerteknologi på Aarhus Universitet. Og hvis I vil vide mere, så er I selvfølgelig velkommen til at kontakte mig. Og jeg skal også lige sige, at den her session den bliver optaget, og den bliver gjort tilgængelig online. Men vi håber selvfølgelig, at de af jer, der har tjekket ind her, de har mulighed for at blive her den næste lille times tid. Og i dag, der ser programmet således ud. Vi skal høre om det spændende projekt Bearing Brain, som er et forskningsprojekt og et samarbejde mellem Aarhus Universitet, Ceramic Speed og Arla Foods. Og det bliver Morten Opbrud, som er project lead på Bearing Brain, som vi skal høre fra i dag. Det glæder vi os til. Og her ser I organizer-teamet fra Neurospace. Der har vi Maria, som også deltager i dag, og Rasmus. Og mit navn er Litte, og jeg er community manager i Orbit Lab. Og det kunne sådan set også være rigtig fint, hvis I havde lyst til lige at præsentere jer selv for hinanden og for os i chatten. I må gerne skrive, hvem I er, om I er studerende eller fra industri eller forsyning, og eventuelt hvilken virksomhed I er fra, hvis I har lyst til at dele den information. Og I er velkommen til at skrive spørgsmål undervejs i chatten. Jeg kommer lige til at vurdere, om det er nogen, jeg skal afbryde Morten for at fortælle eller spørge ham om, eller om det er nogen, vi skal tage til sidst i vores Q&A-session. Men skyd endelig løs med spørgsmål. Og vores næste event i rækken, det bliver den 23. november. Så sæt endelig kryds i kalenderen, og så skal der selvfølgelig nok komme mere information ud i god tid inden. Og vi har et lynhurtigt reklameindslag her for et par af de andre upcoming events, vi har i vores pipeline. Alle vores events er åbne og gratis for alle, der har tid og lyst. Og man kan så finde mere information om vores events på vores sociale medier og vores hjemmeside. Og her kan man se vores sociale medier, og hermed vil jeg meget gerne give ordet videre til dig, Morten, og skærmen. Tak. Så vil jeg lige prøve, om Teams vil være med. Igen. Så er der gået i gang. Jeg har lavet en lille præsentation, som symboliserer med en guldgraver, der leder efter guld i en kæmpe stor bunke jord. For det er lidt analogt til, hvad man tit gør, når man laver sådan nogle dataanalyser, hvor man har en kæmpe bunke data, og man er egentlig på jagt efter nogle få guldkorn måske, eller nogle indsigter. Det er egentlig den moderne guldgraver, kan man sige. Jeg vil fortælle om vores Bearing Brain-projekt, og lidt omkring smarte sensorer generelt, og hvad man kan gøre for at putte noget intelligens ned i sin sensor. Jeg hedder Morten, som lidt også fik sagt før. Jeg er ansat som lektor på AU ACE, nu ECE, i 10,5 år eller sådan noget, og startede på en PhD sidste år, som ligger inden for det her område, afledt af vores Bearing Brain-projekt. Det, jeg forsøger at fortælle om, er vores projekt først, lidt generelt om motivationen for det, hvad man kan gøre for at putte lidt intelligens i sådan en sensor, nogle af udfordringerne, vi har specifikt i vores projekt. Og så, som der er tid til det, vil jeg fortælle lidt om TinyML, som er maskinlæring på små processorer og små enheder, og hvad det er, der gør, at det er noget, der vokser forholdsvis hurtigt nu her. Yes, omkring vores Bearing Brain-projekt, så er det motiveret af, at sådan nogle maskinhavarier eller maskinstop, uanset om det er en vindmølle, eller en fabriksmaskine, eller et eller andet kritisk infrastruktur, så er det forholdsvis dyrt, når man har stop, uplanlagte stop på sådan en maskine. Det vi kigger på, det er specifikt kuglelejer, hvor vi er interesseret i, om kuglelejet ind i maskinen, og dermed
resten af maskinen også ofte, fordi det er afhængigt af, at de her lejer er intakte, om den er OK. Det gør vi ved at måle vibrationerne, og så lave analyse på de data, vi samler op fra accelerometer eller mikrofon, og vurdere, hvorvidt maskinen er i en fornuftig stand, eller om den er på vej til at få en defekt. Projektet startede i 2019 og løber i 4 år indtil 2023, så vi er sådan cirka halvvejs nu her. Og som sagt, hvis der er nogle, lige du kigger på, hvis der er nogle spændende spørgsmål undervejs eller relevante, og ikke kan vente til sidst, så bryd ind, eller hvis lyden bliver dårlig eller et eller andet, ellers så snakker jeg bare løs, og så... Det kan du tro. Sidst. Det er fra AU's hjemmeside, det her lille skriv, som jeg egentlig bare fortæller om, at Innovationsfonden har investeret i projektet. Vi får i løbet af projektforløbet knap 12 millioner kroner ud af et budget på ca. 16 millioner til deling mellem de her tre partnere i projektet. Det var ikke bare sådan, vi gik hen til Innovationsfonden og fik pengene fra dag 1. Vi havde egentlig lavet et initielt projektforslag mellem det, der hed ASE før, som nu er ECE, altså Ingeniørhøjskolen, og så Ceramic Speed, som er en virksomhed, der laver hybridkuglelejer og har en lille smule lejeovervågning i forvejen. Vi synes faktisk, vi havde et ret fedt setup, fordi på ASE havde vi en masse specialistressourcer og nogle gode ingeniører og forskere. Og hos Ceramic Speed havde de en hel masse specialistviden omkring kuglelejer, så vi kunne lave noget virkelig fed teknik, så det var sikkert på, Innovationsfonden ville smide penge i. Det ville de ikke umiddelbart, fordi de sagde, I har ikke tænkt en slutbruger med ind i det her projekt. Hvem skal gøre brug af det, hvem skal give feedback på, om det dur til noget af det, I har lavet osv. Så vi tog en runde mere, hvor vi fik Arla Foods, som har nogle gode relationer med Ceramic Speed i forvejen, med i loopet. Der er en fabrik i Holstebro, der ligger i nærheden af, hvor de bygger kuglelejerne også, og de kendte godt til hinanden i forvejen. Og ved at få produktionen og nogle faktiske problemer ude i deres dagligdags produktion og få adgang til en masse ubrugte data, jamen så kunne vi gå fra at have noget spændende teknologi til at faktisk have et rigtig spændende produkt, hvis vi kan nå i mål med det. Jeg tror, det gør sig gældende for mange af de her projekter, når man søger ved Innovationsfonden, det var deres Grand Solutions program, at man skal huske noget hele vejen rundt egentlig. Man må gerne være en vidensinstitution, og der skal gerne være en eller flere virksomheder, hvor der både er nogle specialister, men også nogle slutbrugere, som kan have gavn af det her, man gerne vil udvikle. Inden vi gjorde det, der havde vi sådan et lille forprojekt, hvor Eskild, der står i baggrunden, og jeg står og laver noget dataanalyse på sådan en testbænk, som jeg har kørt rigtig mange timer på for at køre lejer i stykker. Og det kaldte vi Henrine Box, fordi det var egentlig opkaldt efter ham, I ser på næste side her, der står længst til højre. Ceramic Speeds vibrationsspecialist, som har meldt sin pension næste år. Han er 73, så det er jo egentlig okay. Men han foretager maskinanalyse på den måde, som det tit foregår i dag, ved man enten har en kabelinstallation, som er den, I ser på venstre side, der er fast monteret et eller andet sted i sin produktion. Eller også har man en mand, der går rundt med noget transportabelt lytteudstyr og lytter på maskinerne og vurderer, er der nogle begyndende skader på de her kuglelejer, som man ofte lytter efter, eller andre komponenter, som roterer. En af udfordringerne ved de her systemer, som de er i dag, er, at det koster sådan ca. 15.000 kroner per målepunkt, i hvert fald hvis Ceramic Speed er ude at sætte det op, fordi der skal være vandtætte skabe og kabler og alt muligt, der kan holde til en gaffeltruk kører henover og hvad ved jeg. Så det er forholdsvis dyrt at komme i gang med, derfor gør man det ofte kun på kritiske maskiner, plus man skal betale for at få en specialist til at kigge på dataen, der tigger ind og lave analysen på dem. Det vi gerne vil ende op med, det er et målepunkt, der kan instrumenteres for en tiendedel af prisen, altså 1.500 kroner. På venstre side ser I som en del af billedet vores prototypestenser med et plastiklåg. Lige nu er den kablet i den her test, men den kan altså sende data trådløst også. Men en billig trådløs sensor, der kan monteres forholdsvis let, uden at skal have skabe og kabler og alt muligt andet op, så man kan få instrumenteret også mindre kritiske maskiner noget billigere. Og så vil vi gerne have en backend eller et sted, hvor dataene, resultaterne bliver grebet, og nogen kan træffe en beslutning, hvorvidt man skal i gang sætte en reparation, eller måske gå ud og lave en mere detaljeret diagnose på maskinen. Omkring sådan en sensor til kuglelejer her, så har man i baggrunden, kan I se, sådan en del af sådan en lejering, der er forholdsvis hårdt skadet, hvor der er noget metal, der er begyndt at knække af overfladen. Der monterer man oftest en føler, som tit er et accelerometer, der kan måle vibrationerne.
Så har man en analogisk digital konverter, der konverterer de her analog vibrationsmålinger til noget digitalt, som en mikroprocessor kan forholde sig til. Ud af det får man en hel masse data, en masse rå data, som er dem, man typisk vil analysere på en computer og gemme, og så vil man få nogle billeder, man kan forholde sig til, hvis man er specialist, og sige, okay, det ser ud, som om der er en yderringskade på det her kugleleje. Det kunne man også kalde en uintelligent sensor, fordi det er egentlig bare opsamling af en masse rå data og gemme dem, og så foretage en analyse på dem. Hvis man har mange af de her sensorer, så får man rigtig mange data genereret. Det er der også nogen, der kalder big data generelt, hvis du har en hel masse data fra en hel masse målepunkter. For mange af de her procesdata i en fabrik, som det kunne være det mejeri, vi har instrumenteret, så vil det være sådan noget temperatur, eller flow, eller tryk, eller andet, hvor man måske ikke behøver så mange datapunkter, altså opløsningen behøver ikke være så høj, så hvis man måler 10 gange i sekundet eller noget, så er man rigeligt godt dækket ind. Det kan også være, at man kan nøjes med at måle ned til 1 eller en halv gang i sekundet. En udfordring ved de her vibrationsdata, hvis man gerne vil se fejl på roterende komponenter og kugleleje specifikt, er, at man skal sample dataene ret hurtigt, tit op til 50 kHz eller 50.000 Hz. Og det betyder altså, at man får forholdsvis mange data, så får man 50.000 datapunkter per sekund, man måler. Og hvis man skal gøre det på måske flere hundrede målepunkter rundt i sådan en fabrik, så giver det altså hurtigt nogle gigabyte data, der skal gemmes og analyseres og håndteres. Det er egentlig motivationen for, at man måske kunne lave en lidt smartere sensor. Og det er kombineret med, at der er nogle teknologiske enablers, jeg ved ikke, hvad det gode danske ord for det er, men der er nogle teknologier, der er ved at finde på plads og komme ned i en pris og performance, så det er til at putte noget intelligens i en sensor i stedet for. Den første, det er muligheden for at købe forholdsvis billige og gode MEMS-sensorer. Det ser vi på den næste slide, hvad en MEMS-sensor er. Det næste er tilgængeligheden af computerkraft, altså man kan lave forholdsvis mange komplekse beregninger på en ret billig og lille energivenlig processor efterhånden. Den tredje ud af fjerde er muligheden for at lave både signalbehandling og machine learning. De har et ganske stort overlap, så hvis folk hører machine learning eller AI, så er rigtig meget af det bare signalbehandling og statistik. Men det kan man efterhånden gøre på en lille processor også. Det behøver ikke være noget, der foregår i et datacenter. Og til sidst muligheden for at transmittere sine data. Altså der er lige nu en udrulning i gang af forskellige sådan nogle long range netværk, der gør, at man kan transmittere sine data ret langt med ret lidt energi. De avancerede billige sensorer kunne fx være et accelerometer, som er en af de sensorer, vi bruger, som egentlig bare er en masse optænkt i nogle fjeder, og så måler man en ændring i afstand på nogle plader eller kondensatorer, er det sådan set for dem, der kender til det. Og så ud fra det kan man få et tal for sin acceleration ud af sådan en sensor. De fås ganske små. Her er et eksempel på en, der er en millimeter gange en millimeter. Det er ikke helt så små, dem vi bruger, men man kan få nogle ganske små sensorer, man kan bygge ind i en elektronisk sensor, som ikke behøver at fylde en masse. Der er også en vældig udvikling på små og effektive mikrofoner nu her, man kan bruge. Mikrofoner kan også opfange vibrationer. Vibrationer sætter ting i bevægelse, og det skaber ofte en lyd. Nogle gange ligger den uden for det hørbare område, og nogle gange ligger den indenfor. Men der sker en kæmpe udvikling der også på en masse spændende low-power mikrofoner, som egentlig kan stå og være vågne, mens resten af ens system sover. Så kan det være, at man kan bruge mikrofonen til at vække sin sensor, hvis der lige pludselig kommer en lyd, den ikke kender, eller en lyd er højere end den, man har hørt før. Compute, jamen det er jo muligheden for at kunne lave beregninger energieffektivt og også nogle kroner øre i forhold til, hvad det koster at anskaffe beregningsressourcerne eller en processor, man vil. Til venstre har en processor, der er tilbage fra 1994. Den kunne lave sådan nogle FFT-beregninger, jeg ved ikke, hvor mange der er bekendte med dem, men det er sådan nogle, hvor man laver en frekvensanalyse på 1024 punkter, dem kunne lave 166 af per sekund på sådan en Pentium-maskine. Den koster nok typisk en 10.000, der følger selvfølgelig også en skærm, tastatur og andet godt med, og bruger måske en 100-200 watt, hvis man er heldig. Til højre er en sådan moderne lille Cortex M4 mikroprocessor, en 32-bit processor, svarende til den, der måske sidder i et ur eller en mikrobølgeovn eller et eller andet i den stil. Den kan til sammenligning lave 800 af de her FFT-beregninger med 1024 punkter per sekund, så det vil sige, det er mere end den PC fra 1994.
Sådan en mikrocontroller, hvis man køber nok af dem, så koster den et par dollars, hvis man er heldig. Og det mest interessante måske er, at den kan drives på ganske få eller under en milliwatt, afhængig af, hvor meget PFR hardware man skal aktivere på sådan en. Så hvis man sætter det i relation til de 100 watt på en PC, delt med en milliwatt på sådan en mikrocontroller, så er det altså en faktor 100.000, at energiforbruget er forbedret, hvis man sammenligner sådan to platforme. Den tredje enabler er muligheden for at lave signalbehandling på en mikrocontroller. Det orange signal, I ser i midten, er sådan et talesignal. Det kunne være nogen, der siger op eller ned, eller et eller andet optaget på en mikrofon. Det optager man måske med 16 kHz, 16-bit opløsning, så har man 32 kilobytes data per sekund, man optager. Det giver forholdsvis mange målepunkter. Hvis man kan lave en lille smule signalbehandling på sin processor, det der er vist i baggrunden af noget, der hedder spektrogram, som er bare sådan en FFT over tid, så kan man få noget, der minder om billeder i stedet for, og der er væsentligt færre datapunkter i, og det kan man så efterfølgende lave noget analyse af, for at se, om det er beskrivende i forhold til ens dataset. Hvis man kan nøjes med de forholdsvis få punkter i stedet for en hel masse målepunkter, jamen så har man noget, man muligvis kan lave en lille machine learning model og putte ovenpå, og træne den model til at genkende nogle mønstre eller fejl, eller hvad det er, man er på jagt efter. De seneste par år er muligheden for at afvikle de her machine learning og signalbehandlingsmodeller, i særdeleshed machine learning modellerne på mikrocontroller, blevet ganske god. Nogle af jer, der måske har arbejdet med Google TensorFlow eller Keras eller andet til machine learning og deep learning, kender til TensorFlow, og der er blevet bygget en optimeret version, som kan puttes ned på en lille mikrocontroller device, så man kan bygge sin applikation og så få den målrettet noget, der kan køre effektivt på en processor. Den sidste enabling technology er udrulning af nogle af de her nye low power radiostandarder. Øverst er der en Bluetooth, som kan række op til sådan en 5-10 meter, afhængig af hvad der er for hindringer. Mere interessant for os er nogle af de her low power wide area networks, eller LPWAN, som de hedder, som Narrowband IoT og LoRa og Sigfox, som muliggør, at man med eksisterende infrastruktur eller infrastruktur, man selv sætter op, kan sende forholdsvis små mængder data, men ganske langt og for ganske lidt energi. Og det gør altså, at sådan en batteridrevet sensor, der kan sende resultater trådløst, begynder at blive en realitet. Hvis man kombinerer det og tænker tilbage på den her uintelligente sensor, vi så før, om man havde en føler, en AD-converter og en mikrocontroller, som producerede en hel masse data, og så lægger den her mulighed for think og transmit ovenpå, den kalder vi TinyML, den stack, om man vil, af hardware og software, jamen så går vi fra at have en sensor, der sender en hel masse rådata, til en, der i stedet kunne sende måske en enkelt byte afsted med information om vores maskine, eller det vi overvåger, er ok eller ikke er ok. Og det er egentlig sådan overordnet innovationen i, og nogle af de ting, der muliggør, at vi kan lave sådan en intelligent sensor. Nu skal de høre, dels at de stadigvæk kan høre mig, og om der er nogle spørgsmål på nuværende tidspunkt. Vi hører dig højt og tydeligt. Det er godt. Så slutter jeg bare videre. Det er straks, at sidde her i 5 minutter, hvis forbindelsen er røget eller et eller andet. Præcis. Det, I ser på billedet her, er vores første prototype sensor, som vi har bygget på, nu skulle jeg lige sige ASE. Det var, mens vi stadig hedder ASE, inden vi kom til at hedde ASE. Det er også lige meget. Men i vores projekt har vi bygget en prototype sensor, med sådan en lille arm mikrocontroller og en LoRa-radio og noget Bluetooth, og så er der accelerometer og mikrofon og temperatursensor og batteri på bagsiden. Og så har vi lavet en metalfod, vi kan montere den på, og et plastiklås, så vi kan sætte den på nogle maskiner. Et par af mine gode kollegaer, Rune og Brian, der arbejder på projektet og sidder lige ved siden af Lille til dagligt, arbejder fuldhammer på at bygge næste rul af den her sensor og en backend til at gribe alle dataene, så vi kan få den sat på nogle maskiner ude i Arla-fabrikken og få samlet data ind fra de faktiske maskiner. Et par af udfordringerne i vores projekt, eller noget af det, der giver opgave for en ingeniør, det er jo ikke udfordringer, det er bare en opgave, der skal løses oftest, er blandt andet, når man kigger på forløbet, levetiden, eller hvad sådan et diagram over en maskine, hvor længst til venstre har vi en sund maskine, der hvor pilen er grøn. Så hvis vi nu har
dårlig smøring i et stykke tid, eller forurening af lejerne, eller et eller andet væske, der løber ind i motoren, jamen så kan man få en fejl, der bliver initieret ganske tidligt, hvis man har metalkontakt i sådan en kugleleje. Tidligt i forløbet, der er det ret svært at måle. Der skal man kunne fange nogle meget høje frekvenser oppe i ultralydsdomænet, eller endnu højere. Men det er også længe før, at maskinen egentlig havarerer. Hvis vi går længst mod højre, jamen lige inden maskinen går i stykker, jamen der kan det være, at den står og hopper og rasler og larmer, så man ikke er i tvivl om, at lige om lidt, så dør den her maskine. Og derind imellem, der er det sådan, skal man sige, lettere og lettere. Til sidst kan man egentlig bare måle på temperaturen, men inden det sker, kan man måle på vibrationerne med accelerometer og andet. Så der er forskellige sensorer, man kan bruge til at detektere nogle af de her ting, men generelt, så jo tidligere man vil opdage det, jo mindre er signalerne, man skal kigge efter, og jo sværere kan det være at detektere. En anden udfordring er at få fundet et godt datasæt og træne sine analysemodeller på. Altså hvis man vil lave en intelligent sensor, der skal kunne opføre sig en lille smule selvstændigt, jamen så skal den gerne vide, hvad den skal kigge efter. Der findes en hel masse offentlige datasæt, men langt størstedelen af dem er audio og video. Der er fx mere end 2 millioner videoer af katte på YouTube, hvis man bare søger på det. Og der er 6,5 milliard billeder af katte på video, så man kan godt bygge en kat-classifier. Det er måske også derfor, det er et ret brugt eksempel, så nogen, der kan skille dyr ad fra hinanden. Hvis man kigger på data, der er læst fra et accelerometer, så er der 53 datasæt til sammenligning med 6.000 billeddatasæt. Og mange af de her accelerometerdata er fra sådan nogle gesture recognition, altså nogle, hvor man har optaget løb og cykling og andre sportsgrene, man kan bruge til at lave måske pulshuller og lignende. Så der er ikke rigtig nogen skuffe datasæt, vi kan gøre brug af. Der er nogle, man kan bruge til at komme lidt i gang, men det er nødvendigt, at vi kan optage vores egen data. En anden udfordring, når man så har sin egen data, er, at i sådan en produktion, så er de data, man har optaget ofte fra en maskine, er ok, fordi så snart den viser fejl, eller viser tegn på fejl, så vil man typisk stoppe den og reparere den, hvis det er nødvendigt. Så man kan have en meget lille del af sine data, der reelt repræsenterer en defekt maskine. Det kunne være de røde data her, hvor de blå er ok. Så hvis man bare laver en classifier eller en analysemodel, der siger, at alt er ok, og det siger den altid, jamen så størstedelen af tiden, så vil den jo have ret. Så det at få lavet et balanceret datasæt, hvor man har nogle repræsentative fejl for en given maskine, eller for en given, hvad det nu er, man vil overvåge, men sikrer sig, at man har nogenlunde lige mange data, hvor maskinen er i de forskellige tilstande, man vil kigge efter, er ganske væsentligt. Det har Brian, min gode kollega, så løst ved at kode sådan en backend til os, hvor vi kan lægge alle vores rå data op fra de her maskiner, vi har instrumenteret, sortere efter, hvilken maskintype det er, og om vi har fået dataene labelet eller ej, men det er faktisk en ret stor opgave at have styr på sine data, og få dem samlet op og labelet og sorteret og andet, før man kan bruge dem til at lave analyse. En anden udfordring er radiodækning. Her står der wifi på antennen, men det kunne være hvilken som helst radioteknologi. Ofte, hvis man ser sådan noget salgsmateriale for radioteknologi, jamen, så står der, at den kan række 1000 meter line of sight. Det kan den sikkert også godt, hvis de to antenner rent fysisk kan se hinanden. Men når man kommer ind i sådan et industrielt miljø, så er tabet ofte ganske voldsomt. Her er nogle tal, der er vist, at tabet stiger eksponentielt med mængden af forhindringer, der er, afhængig af, om man er ude i det blå, eller man er inde i en by, eller i en fabrik, eller et hus, eller hvor det nu er. Der er en, der hedder Obstructed in Buildings, hvor vi er mellem 4 og 6. Det er, hvis man er i en bygning, der er tæt pakket med alt muligt. Vi kunne ikke finde noget for det miljø, vi laver. Vi laver radiomålinger i, så vi har lavet en masse målinger. I kan se en hel masse stål her, og stål og radiosignaler er ikke super godt sammen. Så vi er lidt udfordret på det radiomiljø, som vores lille trådløse sensor, den skal sende data fra. Men der har vi heldigvis fået lavet et ret godt setup til at måle på et par af de her populære LPWAN-teknologier og få nogle tal på det. En anden eller en tredje udfordring er mekaniske overføringsfunktioner. Hvis man har en motor, som vist her, hvor der sidder nogle kugleleje i, og man gerne vil kigge på vibrationsmønstre fra dem, jamen så kan man jo sætte en vibrationssensor på, og så kan man måle et eller andet, som har en given overføringsfunktion i forhold til, hvordan motoren bevæger sig, og hvorhen man måler fra, om man vil. Hvis man så kigger på en motor man til, umiddelbart,
jamen så er der absolut ingen garanti for, at de to motorer har en ens mekanisk overføringsfunktion. Der kan være nogle små ting som temperatur, eller slør i lejerne, eller hvor længe de har kørt, eller andet, som påvirker overføringsfunktionen og gør, at man er nødt til at tilpasse sig en ny maskine, når man sætter en sensor på, og finde ud af, hvordan man håndterer sådan et indlæringsforløb, om man vil. Det var ganske kort om nogle af udfordringerne, og tiden løber, så jeg vil ikke bruge ret meget tid på machine learning, men jeg antager, at de fleste har et eller andet forhold til, hvad det er for en størrelse, kunstig intelligens eller machine learning. Jeg hopper lige igennem et par hurtige ting her, som er væsentligt, inden vi skal snakke lidt om tiny machine learning, som er det, vi bruger, det vi kigger på at bruge i hvert fald til at lave noget af vores analyse. Jeg skipper lige et par slides her. Væsentligt kunne det være at sige, at machine learning foregår i to steps, om man vil. Den ene er det at træne eller lære dataset at kende og tilpasse sin model efter det. Det andet er det, der hedder inference. Jeg mangler det gode danske ord for, hvad det er, men at afvikle sin model er vel så den gode oversættelse. Tiny machine learning, som vi kommer til at kigge på, det kan kun håndtere det at afvikle selve modellen. Så på sådan en lille batteridrevet sensor, som vi har, der kan man ikke træne på et dataset. Jeg skipper lige et par slides her, så vi kan nå i mål. Inference, det gælder om at lave en konklusion på sine data, når man ser nogle data, og man har en trænet model. Det kunne være, hvis man havde en vejrstation og kigget på nogle vejrdata, fugtighed og andet, så kan den give en rimelig god forudsigelse af, hvorvidt det bliver regnvejr i morgen. Og de her ting med inference, det er der, hvor vi kan bruge en model, der er bygget til at afvikle på en processor, eller kendt som tiny machine learning. Den her quiz, den har vi så heller ikke tid til i dag. Den har jeg bare lige taget med fra tidligere. Når man laver almindelig traditionel programmering, jamen så kunne man finde på at lave et program, der så ud som vist over til venstre her, hvor man kigger på en variabel. Det kunne være temperatur, koger vores vand, eller hvad vi måler på, eller fryser det, eller hvad nu. Og så kunne man styre nogle inputs eller outputs ud fra det. Så kunne man validere sit software eller sit program i forhold til sin specifikation, se om den er ok. Hvis ikke den er ok, jamen så skal man tilbage og ændre sin kode, eller skrive noget mere kode, eller opdatere sin kravspek, og så kan man køre en runde igen og validere i forhold til specifikationen og se, om alt er godt. Det kunne man også kalde deterministisk programmering, for der ved man ud fra reglerne, hvad der kommer til at foregå i programmet. Hvis man laver datadreven programmering eller machine learning, jamen så starter man typisk ud med, i stedet for måske at have en helt firkantet kravspæk, så har man nogle data, som er interesseret i at finde ud af, om man kan finde nogle indsigter i dem. Så laver man noget analyse, måske et lille netværk eller noget signalbehandling. Så kører man sin inference, eller man afvikler sin model på dataen, kigger på resultatet, der kommer tilbage. Med afsæt i resultatet, jamen så gør man et eller andet, styrer inputs eller outputs, eller hvad det nu måtte være. Og så holder man det op imod sine kendte labelede data. Typisk har man gemt nogle data til sidst, som man bruger til at teste sådan et netværk med. Og det vil man gerne have ud i sådan en confusion matrix her, hvor man kan se, det er min model, den forudsiger, hvordan er det i forhold til virkeligheden. Passer det meget godt, hvis man laver en god model, så får man sådan en pæn matrix her, hvor det kun er de diagonale felter, der er farvet, så tyder det ofte på, at ens model er ganske god til at forudsige, hvad det er, man har fået den med data. Hvis det er ok, jamen så er man jo egentlig færdig, og hvis ikke, jamen så skal man ikke nødvendigvis tilbage og skrive nyt kode, så skal man ofte ud og måske samle nogle flere data, så man har noget mere repræsentativt i forhold til den virkelighed, man kigger på. Tilbage og rette sin model måske, og så kører man en runde mere. Så det er to lidt forskellige måder at gå til det på. Den hopper vi også lige over. Sagt på en anden måde, så den her traditionelle måde at gribe programmering an, der har man nogle regler. Det kunne være de her betingelser, man sætter ind og koder i sit program. Så har man nogle data, som man putter ind igennem sine regler eller sit program. Og ud af det kommer der nogle resultater, som man så kan bruge til at agere ud fra. Hvis man gør det datadrevet i stedet for, jamen så har man sine data ligesom før. Men i stedet for at putte regler ind, jamen så putter man resultaterne ind. Fordi sammen med dataene, så har man typisk lavet nogle labels, der beskriver, okay, hvad er det, de her data ser? Er det et OK eller ikke OK, eller et æble eller et pære, eller en appelsin, hvis det er en frugtklassifier, man bygger, eller hvad det er. Når man så putter det ind i sit netværk, jamen så er det egentlig netværket, der afleverer reglerne, eller det, man kalder en trænet machine learning model.
Sagt på en anden måde, så machine learning er egentlig bare sådan en slags curve fitting, hvis man har en masse data, man kan beskrive i et eller andet 2-3 eller flere dimensionelt space, hvad hedder det på dansk, rum. Jamen så skal man egentlig bare kunne tegne nogle kurver, så man kan skille tingene ad, og så skal man lære sin model og skille tingene ad og putte det i en klasse eller en kasse, om man vil. Og vi bruger ikke lige 5 minutter i dag, men der er et sted, hvor man kan prøve at lege lidt med det, som Google har lavet sådan en TensorFlow Playground. Tiny Machine Learning, lidt mere specifikt, jamen det er et område inden for Deep Learning, som er interesseret i at kunne køre nogle af de her modeller på små low-power devices, som for eksempel mikrokontrollere. Det er et godt mix af algoritmer, hardware og software. Det er sikkert også, det er måske derfor, at jeg og nogle af mine kollegaer synes, det er spændende, fordi det her hardware, software og embedded og signalbehandling har nogle af os arbejdet med, så det er en god blanding af de ting, man skal til at gå op i en højere enhed. Målet eller definitionen på TinyML er at lave noget, der kan afvikles under eller på nogle få milliwatt. Den er ikke helt skarp definition. Nogle siger sub milliwatt, og nogle siger nogle få milliwatt. Men det er noget nede i den størrelsesorden, så det egner sig til at køre på et batteri i lang tid. Low power designs, ja, det kunne være en af motivationerne for at kigge på det her og lave signalbehandling på sin lille device. For der er sådan overordnet nogle fysiske regler, der lader til, at der er en sammenhæng mellem hvor meget data, eller hvor langt man skal flytte sine data, og hvor meget energi det koster. Low bandwidth kunne også være, hvis man er et sted med dårlig radiodækning, jamen så kunne man kigge på nogle af de her LPWAN-radioteknologier, som Narrowband IoT og LoRa, og sige, hvis jeg kun har mulighed for at sende nogle få bytes, jamen så kunne det være, at jeg skulle nøjes med at sende resultaterne af de data, jeg kigger på, i stedet for at sende alle rådataene med alt det bøvl, det giver. Kigger man på sådan en typisk populær ESP32 mikrokontroller, som nogen garanteret kender, og hvad den rent faktisk bruger, hvis den skal sende data over Wi-Fi, det er sådan en billig Wi-Fi-controller, så vil man se, at sådan et Wi-Fi-modul bruger typisk 300-800 milliwatt. Og hvis vi snakker om, at tiny machine learning, at det er omkring under eller over en milliwatt cirka, så er det forholdsvis mange gange mere energi, man bruger på at drive et radiomodul i forhold til selve sin processor, så man kan egentlig lave forholdsvis meget ud af den energi, man ellers ville bruge på at sende data trådløst. En anden ting er, at man kunne have behov for at træffe nogle beslutninger lokalt og styre et eller andet input-output lokalt tæt på sin sensor. Og så kunne det være rart, at man kunne lave analysen der, hvor dataen er, så man ikke er afhængig af at skal sende alle dataene til en backend og have svar tilbage, hvis der er radiodækning. Det kunne være på en landbrugsmaskine, hvor den nogle gange kører, at hvor der ikke er radiodækning eller andet, jamen så kan man ikke få noget svar tilbage ud fra, hvordan man skal styre sin såmaskine, eller hvad det nu er, der skulle kontrolleres. Den sidste ting kunne være omkring privacy eller sikkerhed. Hvis man nu har et overvågningskamera eller en Alexa-lignende dims, der står og lytter på, hvad man siger, og man ikke vil have de her personfølsomme med data sendt ud i internettet med GDPR og hvad der ellers er at følge, så kunne man foretage sin analyse eller sin billedgenkendelse eller talegenkendelse på sin device, og så kunne man nøjes med at sende ind i nogle labels eller nogle tekstdata frem og tilbage. Et par eksempel use cases, jeg har fundet, dem hopper jeg også lige lidt henover. Jeg vil godt dele mine slides bagefter, så kan jeg selv kigge dem. Men det kunne være genkendelse af altså nogle tal i en gammeldags vandmåler, eller det kunne være gesture recognition, hvor man genkender med en accelerometer, hvad for nogle tal man skriver eller andet. Eller det kunne være ting, der kigger på hjerterytmer eller lignende, hvis man har medicinske instrumenter. Eller en blæser, der opfører sig mærkeligt, hvis der er kommet et eller andet på den ene vinge eller lignende. Hvis man skal prøve at sætte det her i perspektiv med tiny machine learning i forhold til sådan noget machine learning, der kører i en op i skyen hos Google eller Amazon eller andre, jamen så er det man mange måske forbinder med machine learning, at man uploader sine data, så får man svar tilbage, og så har Google dine data efterfølgende, men det er også dem, der har foretaget analysen. Der vil energiforbruget typisk være nogle 100 eller nogle 1000 watt måske, afhængig af hvor meget computerkraft man får spundet op, når man sender sin billede eller sin video op. Det vil nok foregå på sådan et GPU eller TPU-kloster hos Google eller Amazon eller andre, hvor det er noget specialiseret hardware, som er ganske voldsomt og ganske effektivt til at gøre det her.
Man kan typisk også lave analyse af machine learning på sin PC eller sin laptop. Jamen, så vil det måske være et sted mellem 10 og 100 watt, man skulle bruge, hvor man måske har et sted mellem 4 og 16 cores, eller måske endda en GPU, altså en grafikprocessor på sin PC. Det kan også sagtens lade sig gøre i mange tilfælde. Nogle er nok kommet om ved begrebet, der hedder Edge ML, hvor det typisk vil være noget, der bruger nogle få watt. Det kunne være sådan noget som en Raspberry Pi, eller en Jetson Nano, eller andet, sådan en single board computer, der er mindre end en laptop, men stadig væsentlig computerkraft, og som kan lave en del af de her machine learning ting. Tiny ML er den sidste kategori, hvor vi snakker milliwatt eller mikrowatt for den sags skyld, og det vil til sammenligning ofte foregå på en almindelig mikrocontroller, som vi så før, eller sådan en custom ASIC, hvor der er forskellige til blandt andet audio og andet, som er endnu mere energioptimeret i forhold til, hvad man kan få ud af et batteri. Det kunne være et høreapparat eller et headset eller andet, man havde behov for noget, der kunne leve lang tid på et batteri. På de tre øverste kan man både lave sin træning, og man kan lave sin afvikling af modellen. Det bliver måske lidt udfordret, hvis man skal have det på en Raspberry Pi og lave en masse træning af modeller, hvor på en mikrocontroller, der kan man altså ikke få lov at lave træning, der kan man kun afvikle sin model. Sidste quiz hopper vi også hurtigt henover, det er lige for at prøve at sammenfatte noget hardware. Det resulterer egentlig bare lidt i en sammenfatning af regnekraften, hvor mange trilliarder floating point operationer man kan lave per sekund. Der kan man se herude, at sådan en GPU-kloster, der har vi jo en voldsom regnekraft i, og nede i vores lille mikrocontroller har vi meget, meget mindre regnekraft i. Men det føles nogenlunde lineært med energiforbruget, så man kan se, at der, ikke, altså der er ikke noget magisk i at gøre det på en mikrocontroller. Den har væsentligt mindre regnekraft og væsentligt mindre energiforbrug, så man skal jo egentlig bare forsøge at tage nogle hensyn og bygge sine modeller, så de kan køre på en lille enhed. Jeg har snart brugt min tid, nu skal jeg se, om det er færdig. Når man snakker edge machine learning hardware, så kunne det være sådan noget som de her Raspberry Pis og andre med nogle små acceleratorer, man har set, hvis man har rodet med det selv. Hvor når vi snakker tiny machine learning, så er det jo sådan noget som små mikrocontroller boards med Cortex M4 eller lignende processorer på, og måske et radiomodul eller sådan en custom ASIC som den her, der har noget specifikt, en DSP og en neural netværk accelerator ombord. Og der er et board, vi brugte til en workshop for nogle uger tilbage. Det vil jeg ikke dykke ned i nu her. Den har vi også lige over. Det var endnu en quiz, og det bringer os til at kunne snakke lidt omkring, hvad koster det at lave de her regneoperationer. Det er jo egentlig det, der er med til at bestemme, hvorvidt det er fornuftigt at lave en machine learning model og køre den på sin mikrocontroller. De her tal har lige et par år eller fire på banen, så det er måske blevet bedre, men forholdet mellem dem tror jeg er god nok. Det der er spændende at se er, at det er en logaritmisk x-akse, der beskriver noget omkring energiforbruget. Hvis man har arbejdet med embedded software og compiler og andet, jamen så kender man nok godt til nogle af de her regneoperationer, man kan lave, additioner og multiplikationer. Det er egentlig det, der foregår, når man laver signalbehandling eller machine learning det meste af tiden. Hvis man har sådan 32-bit tal, man skal lægge sammen, jamen så koster det omkring 1 picojoule. Hvis man har en multiplikation, så koster det cirka 4 picojoule. Hvis man har nogle data, man skal læse ud fra sin eksterne RAM, det vil man have, hvis man har sådan en single board computer, som f.eks. en Raspberry Pi, jamen så koster det 640 picojoule. Så det er sådan en ordentlig energilusing, man får, når man skal ud og hente data uden for sin processor i et stykke ekstern RAM igennem en memory controller og lignende. Hvis man kan undgå det, og hvis man samtidig kan lave sine matematiske operationer som 8-bit, så kan man altså lige pludselig gøre det for en 30-del af energien, hvis det er en addition. Og hvad giver det 8-bit i forhold til 32? Det er cirka en 40-del, hvis det er en multiplikation. Og det mest interessante, hvis man kan holde sine data i den interne RAM i en lille mikrocontroller, så kan man gøre det for under en 100-del, altså under 1% af energien i forhold til at skal læse alle sine data i en ekstern RAM. Det bringer os frem til, at hvis man kan lave 8-bit modeller, som er små nok til, at de kan ligge i intern hukommelse, jamen så kan man egentlig lave noget, der er ganske batterivenligt og kan afvikles i en lille mikrocontroller. Her et eksempel med en optimeret version af sådan et billedgenkendelses mobile net med 22 millioner operationer for at lave et enkelt gennemløb på et billede. Hvis man antager gennemsnit omkring 5 picojoule per operation, som ligner noget af det, vi så før, jamen så kan man køre sådan et net af en gang
med 110 mikrojoule energi. Og hvis man gør det en gang i sekundet, man har et nyt billede per sekund, så kan man køre sådan et, det kunne være billedgenkendelse på et kamera på 110 mikrowatt. Og det kan man gøre på, hvis man nu havde knaps eller batteri, på måske et års tid, inden man skulle skifte batteri i den. Så det kan gøres forholdsvis energivenligt, hvis man optimerer det i den rigtige retning. Nu hopper vi lige over dem her, så vi kan komme hen til et par links, der kan sende jer videre, hvis I har lyst til at læse om det. Der er forskellige spændende værktøjer, både nogle open source, der er tilgængelige på GitHub og andre steder, og der er også et par kommercielle. Der er TensorFlow selvfølgelig til microcontroller, som man kan starte med at kigge på. Så er der Cartesian, der er blevet købt af STM, som er kommercielt nu her, men også kan bruges gratis inden for visse grænser. SensiML er en lignende platform, og Edge Impulse er en platform, jeg selv har brugt lidt, som også er ganske god og gratis at bruge langt hen ad vejen. Så der er forskellige ting, man kan give sig til at prøve af, hvis man har lyst til at lege med det her machine learning på små enheder. Det afhænger af en hel masse optimerede biblioteker. Her er der vist nogle af ARMs biblioteker, som jeg også lige hopper lidt hurtigt henover. Men der findes rigtig meget open source, og der findes mange, der gør noget i det nu her, og bygger specielt hardware og andre. Og nogle af dem, der er langt fremme, er ARM, som her har vist deres machine learning platform, som er optimeret til forskellige, ned fra de mindste enheder op til nogle lidt større, der kunne sidde i ens mobiltelefon eller andet. Men der sker rigtig meget, og rigtig meget af det bygger oven på de her optimerede regnebiblioteker, som kan lave kvantiserede eller 8-bit beregninger i sådan nogle netværk. Yes, der er et link her til en GitHub-side, en fyr, der har samlet en hel masse papers over de seneste 4-5 år. Tilbage til 16, hvor der var 2 artikler, og i 17 var der 4. I 18 var der en 10 stykker, i 19 var der lidt flere. I 20 var der en hel side. I 21 kunne det ikke være på en side. Det viser måske et lille smule om os, at det her begynder at få noget momentum, at der er forholdsvis mange, der også laver scientific papers og andet godt forskning inden for området, at der begynder at være fart på. Der er også nogle spændende projekter, han linker til, og bøger og artikler, og sidst men ikke mindst nogle gratis kurser, man kan tage. I hvert fald de første 3, tror jeg, er gratis på enten Coursera eller hvor det nu er, hvis man vil i gang med de her ting. Så vil jeg anbefale, at man kaster et blik på dem. Der er også en gruppe, der hedder TinyML. I kan finde, der er sådan en meetup-gruppe, der hører hjemme i Copenhagen, men det er bare en dansk gruppe. Og så kan I finde TinyML på YouTube, hvor der er en hel masse gode videoer, der introducerer emnet. Yes. Det var... Der er lige præcis kommet et spørgsmål. Det var godt. Det var fra også Mathias. Yes. Ja, og han siger først og fremmest tak for et godt oplæg. Hvor gode resultater får I med TinyML, og oplever I at være udfordret af netværkets begrænsede størrelse? Og er der forskel på de resultater, I får, efter I har trænet det på computeren, og når I kører det on-device? Det er der. Vi har ikke kørt udtømmende test på alle vores data, vi selv har samlet ind, men vi har kørt nogle test på nogle af de laboratoriedatasæt, der er. Og det er lidt afhængigt af omstændighederne, men hvis man bruger nogle af de værktøjer, der er i Google TensorFlow, der er noget quantization aware training og andet, hvor man kan træne sine modeller specifikt efter, at de skal kvantiseres, så kan man i mange tilfælde nå tæt på inden for måske 1% eller 2%. Det kommer lidt an på, hvor meget spredning der er i ens parameter igennem netværket blandt andet. Men vi har set ret gode resultater. Ikke nogen, der har været bedre end floating point modellerne, men nogen, der er inden for måske 1%. Ja, jeg kan se, der er ved at blive typet et par spørgsmål mere i chatten her. Mathias, ja. Tak. Hi, I'm Sagar from MathWorks. Thanks for the excellent presentation. So as I understand, it's not possible to train your network on the TinyML board and the software. How important it is for you to train online? In our case, it's not really important now because we collect all the raw data from redundant instrumentation. But looking ahead, you would obviously be interested in being able to collect raw data and transmit them somehow. That might require to have an extra gateway with Bluetooth or Wi-Fi, something locally while your sensor is being taught. But right now we can do without, or we have to do without training on device because of the limited compute resources.
And do you see a possibility to train it on the edge device in the future? Are there any research or progress in that direction? I've seen a few examples of simple, I think it was some k-means clustering perhaps, that was able to be trained on a regular microcontroller. But I imagine that specialized hardware also being very low power will emerge over the years to come. But right now I haven't seen the ability to run, so to say, normal training for machine learning models on tiny ML devices. I've only seen that down to, for instance, Raspberry Pis. Thanks a lot. Ja, der er lige et opfølgningsspørgsmål fra Mathias. Hvad med udfordringer af netværkets størrelse? Ja, altså hvis man kvantificerer sit netværk fra 32 bit ned til 8 bit, jamen så hvis man både kvantificerer aktiveringsfunktioner og vægte og sine parametre, der kommer ind, jamen så får du umiddelbart en reduktion gange 4. Så hvis du har noget, der i forvejen er mere end 4 gange så stort, at du kan putte det ned i en mikrocontroller, jamen så kommer det ikke til at ske. Og så skal du op i en edge device, eller hvad hedder sådan en single board computer, hvor du har ekstern RAM med det ekstra energiforbrug. Men hvis du kan finde en mikrocontroller, det kan også være, at du kan finde en med 2 megabit flash og 700 kilobyte RAM eller lignende. Det er typisk begrænsning nu her i de her små Cortex devices. Så jeg tror, at det skal man måske starte med at styre efter, at sige, hvor meget hukommelse har jeg tilgængeligt i en low power mikrocontroller, og så er jeg nødt til at finde en modelarkitektur, der kan klemmes ned i det, hvis jeg nu kan reducere den et par gange eller 4, hvis jeg er heldig ved at kvantificere den. Jeg vil ikke svare det på de spørgsmål. Gør det, Mathias? Og jeg stopper her. Okay. Ja, altså har I erfaringer med, om det er nok? Altså selvfølgelig kan man designe et netværk, som der kun bruger de ressourcer, som der er tilgængelige, men spørgsmålet er også, har I erfaringer med, at det er nok til de use cases, som vi står med? Altså, nu er vi heldigvis kun halvvejs færdig med projektet, men vi har fundet et par convolutional network modeller i nogle research papers, som så spændende ud, som er beregnet til at køre på en eller anden GPU backend, som vi har prøvet at bygge og køre af på en mikrocontroller. Det kunne godt lade sig gøre, hvor jeg tror, vi brugte måske en tredjedel af hukommelsen, vi havde tilgængelig i den her mikrocontroller. Så det var slet ikke umuligt. Men der skalerer man jo også antallet af data, vi putter ind. Det kan man skalere i sådan en, at sige, hvor stort skal ens første convolutional lag være, og hvor mange parametre skal vi beregne her. Men for os kunne det godt lade sig gøre, men det har jo hele tiden været en begrænsende faktor i, at vi kan ikke bare tage fra øverste hylde nødvendigvis. Vi er nødt til at kigge på nogle CNN-modeller i vores tilfælde, som har en sådan en håndterbar størrelse. Tak skal du have. Og Søren, jeg ved ikke, om du også vil tage mikrofonen og stille dit spørgsmål. Søren E. Jo, det kan jeg godt lide. Jeg har ikke været med hele tiden, så jeg ved ikke, om du har svaret på det i din præsentation, men som jeg har forstået det, jeg har fulgt med i, så har I det der TinyML, I har nogle modeller, der kører på de der edge devices. Men er det så rigtigt forstået, at så træner I dem udenfor på noget større hardware, og så lægger I den trænede model over på device-side? Er det ikke rigtigt forstået? Det er korrekt. Right. Okay, ja. Vi har de rå data liggende, og så bygger man sin model, som man måske vil gøre normalt i Keras eller TensorFlow. Ja, okay. Med de begrænsninger, det er ikke alle operatorer, der er understøttet i TensorFlow Lite Micro. Der er nogle af de her, hvad hedder det, netværk, hvis du bruger LSTM eller andet med hukommelse, som ikke endnu er drysset ned i TensorFlow til mikrocontroller, men forsøger at bygge et netværk med de begrænsninger, du har i operatoren. Ja. Træner det på traditionel vis. Du kan træne det med det her Model Optimization Toolkit, hvor du siger, okay, det her er en model, jeg påtænker at kvantificere efterfølgende til 8-bit, og så tager den nogle krumspring, eller optimerer træningsalgoritmen efter det, og prøver at lave kvantificerede beregninger i dit forward pass, og så bruger du kun floating point i backpropagation, som jeg husker det, og så kan du få modellen optimeret efter, at den skal kvantificeres efterfølgende. Ja. Er der flere spørgsmål fra publikum? Ikke lige umiddelbart. Jeg har et spørgsmål til dig, Morten. Det er meget overordnet.
og ikke så teknisk, men nu det her, det er jo et samarbejde imellem universitetet og erhvervslivet. Og hvad, altså derfra fra den stol, hvor du sidder, hvorfor er det en god idé med sådan nogle projekter? Jamen det giver jo, altså det kommer jo selvfølgelig an på, så at sige, hvem samarbejdet er mellem, men fra ECE er der jo en stor interesse i, og fra ASE, hvor jeg kommer fra, har der jo en historisk interesse i at både uddanne ingeniører, der kommer ud og kunne løse nogle udfordringer, der er i virksomhederne. Så det at kunne lave samarbejde med virksomheder, det klæder jo også som ansatte på ECE lidt bedre på til at forstå nogle af de problemstillinger, der er i virksomhederne. Plus mange, i det her tilfælde er det en SMB-virksomhed, vi arbejder sammen med, som ikke rigtig har nogen elektronik- og softwarekompetencer selv. Der er det en mulighed for dem i ligesom at få sådan en jumpstart. Sige, okay, her kommer vi lige med et hold, der kan hjælpe jer med at komme i gang med den her udfordring. Og så skal I måske bare koncentrere jer om at lave forretning på det og overtage det på et tidspunkt, når vi kommer lidt længere. Så det er en god mulighed for at få noget akademia ud og sætte i arbejde, så at sige, på nogle praktiske problemstillinger. Og så tror jeg, mange af mine kollegaer synes, det er spændende at arbejde på projekter ude fra erhvervslivet også. Også dem, som måske ikke har en forskerbaggrund, men som har en ingeniørbaggrund selv, er dem, der er med i det her projekt. Og det kommer måske af, at det har rødder i ASE, hvor jeg ved, der er en masse forskningsprojekter også på den gamle eng, nu også ECE, som har taget afsæt i nogle praktiske problemstillinger. Så generelt vil jeg selvfølgelig gerne opfordre til, at hvis der sidder nogen blandt publikum, der har ting, de mener, der kunne give anledning til et projektsamarbejde, jamen så er det jo egentlig bare at række ud til, jeg antager det Michael, man tager fat i, som er vores chef nu her, eller kontaktperson. Eller Kasper. Ja. Ja, spændende. Jamen, tak for det. Er der nogen, der har flere spørgsmål? For ellers så vil jeg lige runde af. Bliver præsentationen egentlig lagt ud, så vi kan se... Ja, Morten, vi fik lov til at dele din præsentation, ikke? Ja, det kan godt være, at jeg lige løber den igennem, eller rydder småtingene op, og så laver den som PDF. Det er så fint, ja. Og jeg sender en opfølgningsmail ud i løbet af ugen, så jeg skal nok inkludere den der, og også videoen, så du kan se det. Ja, første. Det er fint. Super. Godt. Alle tiders. Ja. Jamen, så vil jeg gerne sige tak til deltagerne, og tak til dig, Morten, fordi du gad at fortælle om det her meget, meget spændende projekt. Og så vil jeg gerne sige til jer, der stadig hænger på her, at husk nu, at Orbit Lab er åbent igen. Selvom vi lige har holdt et online arrangement, så har vi planer om at mødes fysisk igen her i løbet af semesteret. Og I er også altid velkommen til at kigge forbi. Og hvis I har nogle forslag til emner til de her arrangementer, som vi holder i regi af Data 4.0-netværket, eller nogle af vores andre arrangementer, så er I meget velkommen til at tage fat i mig. Ja, og det tror jeg, det var det, jeg havde for i dag. Så kan I have en god aften alle sammen. Ja, tak for det, og gode spørgsmål, ikke mindst.